Hej, jeg hedder Martin, og jeg underviser her på Social- og Sundhedsskolen i Nykøbing. Kombi, det er et undervisningsforløb for elever fra produktionsskolen, og det varer 14 dage. Det er det, der hedder et kombinationsforløb, og det betyder, at I får indblik i de forskellige uddannelser, altså grundforløbet, social- og sundhedshjælperen, social- og sundhedsassistenten og den pædagogiske assistent. Og derudover så får I også et kursus i arbejdsmiljø, som I vil kunne få merit for, hvis I vælger at starte på grundforløbet her på SOSU. Et kombiforløb varer som sagt 14 dage, og på de 14 dage får du en idé om, hvad SOSU-uddannelserne er for noget. Men selvfølgelig får du også et kendskab til det faglige niveau og fagene i sig selv. Men vigtigst af alt, så skal du lære at forholde dig til rollen som omsorgsperson, hvad enten du arbejder med børn, unge, ældre eller handicappede. Undervisningen starter hver dag kl. 8.15 og slutter kl. 13.50. I de 14 dage, du er her, vil du få viden omkring SOSU-området generelt, hvad det kan bruges til, hvis du tager en uddannelse, og hvordan du kan komme videre, hvis det er det, du ønsker. De enkelte uddannelser. Rent specifikt kommer vi ind på kost og motion, arbejdet med børn og unge, arbejdet med ældre, arbejdsmiljø og sundhed. Undervisningen skifter mellem oplæg, gruppearbejde og forskellige praktiske opgaver, altså få fingrene i det. Og det svarer til den måde, som vi underviser på SOSU-skolen. Hvis du vil vide mere om skolen, så kan du besøge os på vores hjemmeside sosunyk.dk. Tak fordi du lyttede.